så kan vi ikke se, at du opfylder betingelserne i paragraf 81. Det vil vi gerne have dine bemærkninger til. Og det siger forvaltningslovens paragraf 19, at partshøring, det skal man altså gøre, inden man træffer afgørelsen. Fordi det kan jo være, hun siger, at det er bare en ny læge, han har overset, at jeg lige har været ved speciallæge og blevet særligt undersøgt, at der ligger en speciallægerapport i sagen hos lægen. Det er den, I skal have fat på. Gå tilbage til lægen og få fat på den speciallægerapport. Okay, så gør vi det. Nå ja, nu kan vi godt se, at hun har et særligt behov for vintertøj, og det kan måske vende sagen. Alt det her siger jeg kun for at få jer tilbage til modul 2 og få fat på de aller vigtigste sagsbehandlingsregler fra modul 2. Det er, at når man får en ansøgning, ja, så har man pligt til at tage stilling til ansøgningen og behandle den og sagsoplyse den efter reglerne i retssikkerhedsloven med kravet om samtykke. Og hvis vi indhenter oplysninger, som er til ugunst for borgeren, så skal vi partshøre. Og hvis vi træffer en afgørelse, som ikke fuldt ud giver borgeren medhold, ja, så skal vi opfylde kravene i forvaltningslovens paragraf 22-25, nemlig at borgeren skal have en begrundelse for, hvorfor vi giver afslag, og en klagevejledning. Men vi træffer jo afgørelsen efter paragraf 81 i aktivloven, vi giver afslag på vintertøj. Efter paragraf 81, det er der står, at man kan give hjælp til vintertøj på efter de og de omstændigheder. Men vores sagsbehandling skal sikre, de her sagsbehandling skal sikre og hjælpe med til, at I træffer den rigtige afgørelse efter paragraf 81. Det er det, der er formålet med alle sagsbehandlingsregler. Det er, at man altså efterhånden i det her land og i andre lande har en solid erfaring for, hvordan man når frem til at træffe de rigtige afgørelser. Det gør man nemlig ved en høj grad af borgerinddragelse. Og ved at sikre sig hele tiden indhentelse af borgerens synspunkter, inden man træffer afgørelsen. Og på det sociale område har man jo med svage borgere at gøre, og derfor har vi, kan man sige, en ekstra sikring af borgerens rettigheder i retssikkerhedslovens paragraf 10-12. Altså de her regler gælder kun på det sociale område. Officialmaksimen gælder ubestemt på andre områder, men den er lovfastsat i retssikkerhedslovens paragraf 10, som kun gælder på det sociale område. Der var en hånd dernede. Ja. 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 Og det er jo spild af ressourcer på den ene, fordi så kunne vi have undgået en ankesagsbehandling, ikke? Hvis man partshører, inden man træffer afgørelsen. Det er det, der står fuldstændig udtrykkeligt i forvaltningslovens paragraf 19. Der er masser af eksempler hos ombudsmanden, som illustrerer det her. De her regler må I ikke glemme her på modul 3. Hvis vi ser på sagselementerne i en børnesag, så er det basalt set de samme elementer. Der er den forskel, at børnesager er pligtsager. Vi må ikke lade være med at overveje eller undersøge, om et barn skal have hjælp, selvom forældrene ikke selv kommer. Nej, hvis vi får en underretning fra en fagperson, skal vi behandle den. Hvis vi selv, som i Rosa-sagen, går ud og ser en søster, ja, så ser vi jo af egen drift, at et barn kan have behov for støtte, selvom forældrene ikke selv søger. Så der er den forskel fra kontanthjælpssager og aktivlovens paragraf 81, at børnesager efter serviceloven er pligtsager. Vi skal i nogle tilfælde behandle dem, selvom dem, der er parter i sagen, ikke selv søger, ikke selv ansøger om hjælp. Men ellers, så kan man sige, så har vi de samme grundelementer i sagsbehandlingen, som man har i en hvilken som helst anden sag. En henvendelse, en sagsoplysning,
eventuelt en partshøring og en afgørelse. Men her på modul 3, når det handler om børnesager, så har vi en række uddybende sagsbehandlingsregler, men som alle sammen lidt er udtryk for de samme grundelementer som i enhver anden sag. Altså, vi har godt nok, kan man sige, en indledende undersøgelse her. Nu laver jeg lige en lille smule om, fordi vi har en henvendelse, en underretning, og så skal vi træffe en afgørelse her, om hvorvidt vi vil iværksætte en paragraf 50 undersøgelse. Så vi har et indledende undersøgelse her, på baggrund af underretningen eller henvendelse. Indledende undersøgelse, hvor vi så vil beslutte at iværksætte paragraf 50 undersøgelsen. Iværksættelse af paragraf 50. Men, og så tegner jeg lige her, så siger jeg lige afslutning af paragraf 50. Afslutning paragraf 50 stykke 6. Begrundet stillingtagen. Men det jeg vil sige med det er, også i børnesagen får vi en henvendelse, og paragraf 50 undersøgelsen er jo bare lex specialis regler, som meget detaljeret siger, hvor I skal sagsoplyse. Hvis ikke I havde paragraf 50, så ville vi falde tilbage på retssikkerhedslovens paragraf 10-12, om at I har ansvaret for at oplyse sagen tilstrækkeligt for at kunne træffe en afgørelse. Det ansvar har I også i børnesager. Retssikkerhedslovens paragraf 10 gælder også heroppe i børnesagen, men den træder bare lidt i baggrunden, fordi vi har paragraf 50, som meget detaljeret siger, hvordan I skal sagsoplyse. I skal afdække de 6 fokusområder. I skal indhente oplysninger fra fagpersoner. Det står meget detaljeret i paragraf 50. Men det betyder ikke, at retssikkerhedslovens paragraf 10-12 ikke gælder. Men paragraf 50 er lex specialis i forhold til sagsoplysning. Og det er selvom så det her lidt forstyrrende element, at der også er en afgørelse i paragraf 50 stykke 1. Nemlig afgørelsen om at iværksætte undersøgelsen. Det er en afgørelse, som borgeren kan klage over. Både hvis I iværksætter den og ikke iværksætter den. Men ellers, så kan man sige, hele paragraf 50, det er jo en sagsoplysning, der slutter med en begrundet stillingtagen. Nemlig en begrundet stillingtagen til, om der er behov for foranstaltninger eller ikke behov for foranstaltninger. Og hvis der er behov for foranstaltninger, af hvilken art. Det er det, paragraf 50 skal slutte med. Og så kan man sige, i paragraf 50 stykke 1, der står der jo, at den børnefaglige undersøgelse skal gennemføres så vidt muligt i samarbejde med forældremyndighedens indehaver. Der har vi jo i retssikkerhedsloven, skriver jeg lige op hernede, i retssikkerhedslovens paragraf 4, der har vi dialogprincippet. Som siger, at kommunen skal sørge for at inddrage borgeren i sin sag. Det skal kommunen i alle sociale sager. Den gælder også i børnesagerne, men den træder lidt i baggrunden, fordi paragraf 50 jo selv skriver, at den børnefaglige undersøgelse skal ske i samarbejde med forældrene. Den siger det meget udtrykkeligt, at det er det, der er meningen.
Vi har paragraf 46 i serviceloven, som siger, at alt hvad I foretager jer i forhold til udsatte børn, det skal ske i samarbejde og med inddragelse af forældrene. Det betyder ikke, at dialogprincippet ikke gælder. Men det betyder bare, at hvis man overholder paragraf 50, ja, så overholder man også i hvert fald dialogprincippet, i hvert fald i den fase af sagen. Ja. Ja. Og ungeudvalget, ja. Det er nemlig rigtigt. Og nu kigger jeg på klokken, fordi jeg håber lige, at vi lige kan nå at komme omkring børne- og ungeudvalget, lige inden vi står her. Men partshøringsreglen i forvaltningslovens paragraf 19 gælder også i børnesagen, men den træder jo lidt i baggrunden, fordi det netop paragraf 50 står, at vi skal lave den børnefaglige undersøgelse i samarbejde med forældrene. Og under hele sagen skal vi inddrage forældrene, så derfor har vi ikke i samme grad behov for at bruge forvaltningslovens paragraf 19. Fordi forældrene skulle gerne være inddraget under hele sagens forløb og have fuldstændig styr på, hvad det er for oplysninger, vi anvender, vi indhenter, vi forsøger at afdække omkring barnet. Men den gælder, hvis der er behov for det. Hvis vi når til at skulle træffe en afgørelse efter paragraf 52, og der er noget, vi har behov for at få forældrenes stillingtagen til, inden vi træffer afgørelse, ja, så må vi jo partshøre, og det gør vi altså efter forvaltningslovens paragraf 19. En anden ting, jeg lige skal sige, det er, der står i paragraf 50 stykke 1, at den børnefaglige undersøgelse så vidt muligt skal udarbejdes i samarbejde med forældremyndighedens indehaver. Det betyder, at man ikke skal have et formelt samtykke på papir, men det betyder også, at I skal arbejde for at få forældrene inddraget og få i praksis få forældrenes samtykke til paragraf 50 undersøgelsen. Men der er ikke krav om, at I skal have dem til at underskrive en formel samtykkeerklæring for at gå med paragraf 50 undersøgelsen. Hvad siger du? Ja, at forældrene er indforstået med, at paragraf 50 undersøgelsen iværksættes, og det skriver man. Det vil være naturligt at skrive det i sagen. Ja, at man vejleder forældrene om, men det er en afgørelse, og man kan sige, at det er det, man skal være opmærksom på, at hvis man ikke vil iværksætte en paragraf 50 undersøgelse, så afskærer man jo også forældrene for at få bevilget en foranstaltning. Og hvis vi nu ser bort fra de forældre, som ikke ønsker hjælp, altså dem, der vil selv bestemme over deres børn på den forkerte måde, men hvis vi nu ser på forældrene med det handicappede barn, som ønsker aflastning i hverdagen, selv kommer og henvender sig, og I siger, jamen vi har allerede bevilget aflastning til jer. Vi mener ikke, der er grundlag for at lave en ny supplerende paragraf 50 undersøgelse og bevilge yderligere hjælp til jer. Vi giver afslag her. Jamen så kan de jo ikke få yderligere hjælp. Fordi vi skal have lavet en paragraf 50 undersøgelse, som konkluderer, at der er behov for hjælp, for at I kan bevilge hjælpen. Så derfor kan man sige, hvis man giver afslag på og iværksætte en paragraf 50 undersøgelse, den faglige vurdering har forældrene jo virkelig en interesse i at få efterprøvet ved Ankestyrelsen. Så hvis man er det mindste i tvivl om forældrene er enige med en, så skal man jo give klagevejledning og begrundelse for, hvorfor man ikke vil starte en paragraf 50 undersøgelse. Ja, og der var en hånd der. Ja, man kan sige, det første man taler med forældrene om, det var jo det, vi diskuterede på sidste indkald. Man skal forelægge dem underretningen, ikke? Og der kan man jo igen også sige, at det er jo også en form for partshøring, fordi vi skal tage stilling, vi skal træffe en afgørelse efter paragraf 50 stykke 1, om vi vil iværksætte en børnefaglig undersøgelse. Så derfor er de her indledende undersøgelser, hvor vi tager ud og taler med forældrene, forelægger dem underretningen,
Ja, det kan man jo godt altså sammenligne med en partshøring, ikke? Men så det man gør, det er, hvis det er en underretning, man forelægger dem underretningen og får deres holdning til eller deres oplysninger, deres version af sagen, ikke? Men altså, paragraf 50 stykke 1 er en afgørelse, og det kan være en afgørelse, som forældrene har stor behov for at få lov til at klage til Ankestyrelsen. Ja. Men det kan man sige, det indgår jo lidt i de indledende undersøgelser her, ikke også, at man drøfter sagen med dem og måske taler med dem om, at man ikke vurderer, at der er grundlag for at yde mere hjælp, end det man allerede gør, eller der er ikke grundlag for at yde hjælp til den her handicappede. Jeg vil jo tage ud og have en, altså normalt, så vil man skulle ud og have hjemmebesøg for at kunne tage stilling til, om man skal iværksætte en paragraf 50 undersøgelse. Hjemmebesøg, egen syn for savn, ikke også? Det vil være den forsvarlige sagsoplysning, for at kunne tage stilling til det. Godt, men det der er meget at få fat på her de sidste 5 minutter, det er, at vi skal altså ikke have en samtykkeerklæring, der ligger i sagen, for at lave paragraf 50 undersøgelsen. Men hvis vi skal indhente oplysninger fra fagpersoner til vores paragraf 50 undersøgelse, fra psykologer, fra sygehus, fra læge, så kan vi altså ikke gøre det direkte med hjemmel i paragraf 50, så er vi nødt til at skære ned på modul 2 og hente retssikkerhedslovens paragraf 10-12. Paragraf 11a stykke 1, hvor der står, at I skal have samtykke til at indhente oplysninger. Så hvis I i jeres paragraf 50 undersøgelse indhenter oplysninger fra andre myndigheder og fagpersoner, så skal I anvende reglerne i retssikkerhedslovens paragraf 11a stykke 1. I skal som hovedregel have samtykke for at indhente oplysningerne fra lægen, eller hvor det nu er, man skal indhente oplysningerne. Men så er det ligheden med modul 2 ophører. Fordi i paragraf 11c, der står der, at I skal prøve at få samtykke fra forældrene til at indhente oplysninger til jeres paragraf 50 undersøgelse. Men hvis I ikke kan få samtykke, så kan I indhente oplysninger til paragraf 50 undersøgelse uden samtykke. Og så kan man sige, men hvad er der så lige? Kan man så ikke lige så godt få et skriftligt samtykke fra forældrene, når man starter paragraf 50 undersøgelsen? Altså få det på plads med det samme. Jo, det kan godt være, men nogle paragraf 50 undersøgelser kan jo laves uden at indhente oplysninger fra fagpersoner, men hvor man kan klare sig med oplysningerne fra forældrene og fra netværket for at kunne lave den. Men det I bare skal være skarpe på, det er selve paragraf 50 undersøgelsen, det at tale med familien, det at tale med barnet. Der skal I ikke have et formelt samtykke fra forældrene om, at de vil det. Hvis de faktisk medvirker, så er det okay. Men lige så snart I har behov for oplysninger fra fagpersoner, så er I nødt til at skal ned og bruge retssikkerhedslovens paragraf 11a stykke 1 for at kunne indhente de oplysninger. Hvis det er nødvendigt for at lave jeres undersøgelse, og forældrene ikke vil give samtykke, så kan I bruge paragraf 11c. Så kan I nemlig gøre det uden samtykke. Men der ligger simpelthen i retssikkerhedsloven, at man skal forsøge at have fået et samtykke. Det står i paragraf 11c. Når jeg siger det her sådan lidt kort og lidt forjaget, så er det fordi, det er modul 2 pensum. Men man skal kunne inddrage, man kan sige, at man skal være klar over, at I skal stadigvæk bruge den for at kunne indhente oplysninger til jeres børnefaglige undersøgelse. Så 11a stykke 1 og 11c,
Men det man jo hele tiden skal forholde sig for øje, det er, hvad er det for et samarbejde, man får med forældrene? Hvad er det for en børnefaglig undersøgelse, hvis man indhenter oplysninger uden forældrenes samtykke? Hvad er det så for et samarbejde, man får? Hvad gavner sagen bedst? Har man virkelig behov for lige præcis de oplysninger fra den læge af, eller kan man med forældrene blive om, at man får lavet en ny undersøgelse, som de godt vil medvirke til? Så det handler hele tiden om, at man skal opfylde sine lovgivningsmæssige forpligtelser og sørge for, at barnet ikke kommer i fare under sagsforløbet, men samtidig jo forsøge at få forældrene motiveret til at medvirke, fordi det er det, der giver det bedste resultat. Det er det, der er hele formålet med reglerne i serviceloven, det er, at det her sker i samarbejde og med forældrenes forståelse. Men hvis vi allerede her strander på, at vi vil iværksætte en undersøgelse, og forældrene vil have, at vi indhenter nogen som helst oplysninger, vi har forsøgt at tale med dem og motivere dem, så kan vi altså gøre det. Ja. Jamen, så har det samtykke efter paragraf 11a stykke 1 er, når I indhenter oplysningerne. I skal ikke have samtykke fra borgeren til, at de selv kommer med oplysninger. Ja, det er nemlig det, der hele tiden er afvejningen. Altså, og der kan man jo selvfølgelig sige, stoler man så på i en børnesag, hvis man beder forældrene om at komme med lægelige oplysninger, eller har vi ikke behov for at bede lægen om en udtalelse? Ja, men der er det jo forskel, det her det er pligtsager. Altså børnesager, der har vi skal sikre, ja. Jo, hende der, den dame med vintertøj, hun kan bare få lov at sejle sin egen sø, hvis, ja, så, det kan være, vi ikke gør det. Det kan også være, vi gør det. Ja, men der er nogle dilemmaer i de her børnesager. Ja, det er der også. Der er rigtig meget etik. Og det hele handler jo om, hvor bekymret er I for barnet, og hvor hurtigt skal det her gå for at sikre barnet. Sidste ord, jeg lige har behov for at få sagt, det er, vi slutter med en begrundet stillingtagen. Er der behov for foranstaltninger, eller er der ikke? Og af hvilken art? Det er forskelligt fra det, vi skal skrive i handleplanen i paragraf 140. Vi talte om det ved sidste indkald. Der står i paragraf 140, at inden vi træffer afgørelse om en foranstaltning, inden vi træffer afgørelse om en foranstaltning efter paragraf 52, så skal vi lave en handleplan. Det vil sige, at vi skal altså lave den, inden vi bevilger en foranstaltning efter paragraf 52. Og der står i paragraf 52, at vi skal have lavet en børnefaglig undersøgelse, inden vi kan bevilge en foranstaltning. Så både børnefaglig undersøgelse og handleplan er obligatoriske for, at vi kan bevilge en foranstaltning. Bortset fra, hvis vi står med en tøndersag, fuldstændig akut underretning, hvor vi er nødt til at sikre barnet her og nu, så må vi gå fra underretning, tage ud med politiet, hente de her børn, hvis vi er sikre nok, og anbringe dem direkte hen på akutinstitutionen. Men så siger både paragraf 52 og paragraf 140 og paragraf 50, at så skal vi lave børnefaglig undersøgelse og handleplan efterfølgende. Vi slipper ikke for at lave børnefaglig undersøgelse og handleplan, selvom vi laver en akut anbringelse, hvor vi går direkte herfra og hertil. Og det skal vi nogle gange. Nogle enkelte gange skal vi gå direkte fra en underretning, og så ud og hente børnene og iværksætte anbringelsen med det samme med politiets hjælp. Fordi politiet har måske været ude i hjemmet og set, at det er her og nu, at de her børn skal reddes. Så går vi derfra henvendt og hen til afgørelse og iværksættelse af foranstaltning. Men så skal vi tilbage
at lave den børnefaglige undersøgelse og vurdere, hvad er det for en foranstaltning, barnet skal have på længere sigt. Det kan godt være, at vi har anbragt af barnet akut her nu, men hvad er det egentlig for nogle behov, barnet har, vanskeligheder barnet har, hvad er der ressourcer i netværket, og hvad er det, vi skal lave handleplanen også, for at se, hvad er det, vi vil opnå med den akutte anbringelse, og hvad vil vi opnå på længere sigt. Så handleplanen skal vi lave for at sikre, at I får iværksat, en tilstrækkelig indsats. Fordi den børnefaglige undersøgelse afdækker jo kun problemerne. Den afdækker problemerne, og i handleplanen skal I så vælge den konkrete foranstaltning, som I har tænkt jer at tilbyde borgeren. Og så skal I holde de to ting op imod hinanden. Den familiebehandling, jeg vil tilbyde, hvad er det for behov hos barnet, den kan afhjælpe. Og er der behov for mere end familiebehandling i x antal måneder, det er det formål. Har jeg så løst alle barnets problemer? Nej, jeg er nok nødt til også at skal have en hjemmehosser, for også at dække behovet for struktur i hjemmet. Okay, familiebehandling i x antal måneder, hjemmehosser i x antal måneder, er barnets behov på de 6 områder så dækket? Og hvad skal varigheden af indsatsen være, og hvad vil jeg præcis opnå med det? Derfor skal vi have både en børnefaglig undersøgelse, som afdækker barnets behov og vanskeligheder, og handleplan, som skal sikre, at I får overskuet alle sagens problematikker, inden I sætter noget i gang, og ikke først bagefter. Og så skal I for øvrigt lige holde en børnesamtale, når I har lavet handleplanen. Fordi så fortæller I barnet, ved du hvad, vi vurderer, at det er nødvendigt, at du bliver anbragt uden for hjemmet. Du kan ikke være derhjemme længere, fordi dine forældres misbrug er så omfattende, at det ikke er forsvarligt. Og så du skal i plejefamilie, og så siger barnet, jamen, hvorfor kan jeg ikke bare komme hen til moster og onkel, der har jeg været før. Der kan jeg godt lide at være, og hovsa, det er der ikke nogen, der har undersøgt. Så derfor er vi nødt til at gå tilbage og lave en supplerende børnefaglig undersøgelse, fordi det var der altså ikke rigtig nogen, der havde fået fat i. Og så må vi hen igen måske at lave en ny handleplan, som siger, at nej, der er ikke behov for en anbringelse i en plejefamilie, vi har en netværksanbringelse i stedet for. Lidt søgt eksempel måske. Ja. Jo. Konkrete mål. Ja. Delmål. Altså, nu siger paragraf 40 ikke længere, at der skal være delmål. Men du skal jo have nogle mål med de ting, du sætter i værk. Ikke også? Altså, der skal du have nogle mål med dem. Ja, men der siger paragraf 140 egentlig, at hvad er dit formål? Og det er mere sådan overordnet slutmål måske, og så målet med den enkelte indsats. Ikke? Men det hele handler om at tvinge jer til at se både problemerne og jeres indsatser, om de passer sammen, om I er kommet hele vejen rundt. Ja. Ja, og jeg så og er i panik her, fordi, vi har 3 steder, hvor vi skal overveje eller skal holde børnesamtale. Første sted er her efter paragraf 155a. I må tjekke mig, det er der omkring. Der skal I første gang overveje børnesamtalen, når I får en underretning. Og hvis der er mistanke om overgreb, så skal I holde den. Under paragraf 50 undersøgelsen, paragraf 50 stykke 3, der skal I holde en børnesamtale. Og det er jo som led i sagsoplysning for at få barnets syn på det. Men det kan jo godt være, at barnet ikke har, børnesamtaler har svingende succes, må man sige. Alt efter, hvor god en kontakt man får for barnet. Så den her min lidt søgte situation,
den kan i teorien jo godt opstå alligevel, selvom I har holdt børnesamtale her i forbindelse med paragraf 50-undersøgelsen, og den er altså obligatorisk. Den her er kun obligatorisk, hvis der er mistanke om overgreb i underretningen. Den her samtale er obligatorisk, og så luftede jeg sidste gang min frustration om, at der nu er, efter at vi har fået kravet om børnesamtale her, som er ret nyt, så har man skrevet ind i paragraf 48, at den her børnesamtale, lige inden man bevilger foranstaltningen, der står der nu i paragraf 48, den behøver man ikke at afholde, hvis man lige har afholdt den her samtale i forbindelse med paragraf 50 stykke 3, under paragraf 50 undersøgelsen. Og det er rigtig, rigtig forkert, at de har skrevet det ind i loven, fordi formålet med samtalerne er jo forskelligt. Paragraf 48 samtalen lige før bevillingen af foranstaltning har jo, det ligner jo til forveksling partshøring. Hvorimod den samtale, man skal holde her, der er man jo i færd med at afdække problemerne. Og det er jo særdeles heldigt, hvis man allerede herhenne ved, hvad det er, man vil iværksætte. Og i paragraf 48, der står der nemlig, at der skal aftales en samtale, inden man træffer afgørelse efter paragraf 52, skal der afholdes en samtale med barnet herom. Og det lille ord herom, det betyder jo, at det, der er formålet med den her samtale, det er at fortælle barnet, hvad er det, vi har tænkt os at gøre, og hvad siger du til det? En sidste sikring af, og også jo information af nogle anbragte børn fortæller, at så kom de bare og hentede mig. Der var ikke nogen, der havde fortalt mig, hvorfor jeg skulle hentes og væk fra min familie. Så der er jo altså dels en orientering af barnet i den her samtale, men jo også noget, der ligner partshøring efter forvaltningslovens paragraf 19. Barnet udøver jo bare ikke selv sine rettigheder. Det gør forældremyndighedsindehaveren, og derfor gælder forvaltningslovens paragraf 19 jo ikke direkte på barnet. Derfor har vi brug for servicelovens paragraf 48. Så her på stedet er også jurister, som har med børn og unge sager, og vi er meget frustreret over, at der er kommet den her tilføjelse i paragraf 48, om at man ikke behøver at holde den her samtale, hvis man har holdt samtalen under paragraf 50 undersøgelse, fordi de har forskellige formål. Er I enige, eller er I uenige? Det er godt, det var det rigtige. Ja. Ja. Det, nej, altså, så det, man kan sige, det er alt, ja, rigtig meget fornuft siger, at den her samtale skal afholdes efter paragraf 48. Så kan man så diskutere, om det er socialrådgiveren, der skal holde den, eller hvem det er, der skal holde den. Men det er jo socialrådgiveren, der har myndighedsansvaret. Og det er jo, I har jo behov for ved egen syn og se barnets reaktioner og se, hvordan barnet reagerer på det. Så, men problemet er, at Ankestyrelsen, før vi fik paragraf 50 stykke 3, og før vi fik den her, der kan I finde en undersøgelse inde på Ankestyrelsens hjemmeside, som er rigtig god at læse, og som siger, at selv dengang, hvor vi kun havde paragraf 48, der glemte kommunerne at holde de børnesamtalerne. I hvert fald så glemte de at skrive ind i journalerne, at de havde holdt dem. Det kunne godt være, at de holdt dem, men man ser det i journalerne. Og så er det jo ikke fundet sted, hvis ikke det står i journalen. Så, og det har politikerne, folketingspolitikerne har reageret på den med at stille endnu flere krav om børnesamtaler. Og så må vi jo se, om det hjælper. Men børnesamtaler er svært. Jeg skal ikke gøre mig smart. Det er svært. Svær disciplin. Ja. En undersøgelse. Ja.
Jo, men man kan sige, at det man egentlig nok har tænkt sig, det er, at den her måske ligger barnet kommer til politiet, men du har fuldstændig ret. Der kan være nogle problemer i det der, fordi man ikke har ikke skrevet politiets rolle ind i den her paragraf. Og man kan sige, der er nogle særlige udfordringer ved de der overgrebssager. Der skal man jo på en eller anden måde også tænke politiet ind, om man ved nok til, at man så skal anmelde til politiet. Og i hvert fald skal man jo altid vurdere, om man skal søge rådgivning hos politiet. Altså Ja, helt klart. Og det kan godt være, at man måske også kommer frem til, at det gør kommunerne så ikke, fordi de kan se, at det, altså enten så holder de samtalen og finder ud af, at der er måske ikke noget om det her, eller også så kontakter de politiet, og så er det politiet, der tager over. Altså hvordan, det er jo helt nye regler, eller det er regler fra efteråret 13 det her, så der er jo ikke så meget erfaring med det endnu. At I ikke har det, eller hvad siger du? Nej, altså det er jo det, hvor det vil være rigtig hensigtsmæssigt at videreuddanne sig lige præcis med henblik på det. Ja, jeg har så godt og vel brugt min tid. Jeg laver det her igen i morgen. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer i morgen, men jeg prøver også at gå på Lyng igen i morgen. Og det jeg så vil sige, det er, at I får jo jeres eksamensopgave på torsdag kl. 9. Og derefter kan man sige, ja, jeg må jo ikke hjælpe jer, dem der skal op i jura, jeg må ikke hjælpe jer med jeres opgave, men jeg må godt svare på spørgsmål til pensum. Så stadigvæk kan I jo prøve at skrive, hvis I har konkrete spørgsmål, ikke? Men ellers så laver jeg ved ikke hvor mange der kommer i morgen, men jeg er her i hvert fald i morgen, og der bliver Lyng opkobling på. Altså det jeg vil sige til jer, det er, jeg nævnte et eksempel her i formiddags. Et tema kan være foranstaltninger for eksempel. Det kan være et tema, man kommer op i. Ikke sagt, at de kommer op i det, men det kan være et tema. Og hvis man trækker et spørgsmål, der hedder foranstaltninger med juridisk toning, ja, så skal man altså ikke starte med at fortælle, hvad der står i paragraf 52 stykke 1. Så må man godt starte med at tage helikopterperspektivet på, som vi har haft her i formiddag, at foranstaltninger, ja, for at man overhovedet kan bevilge en foranstaltninger, så er der nogle elementer i en børnesag, som man skal igennem først. Og foranstaltninger kan man først bevilge, når man har lavet en børnefaglig undersøgelse, lavet en handleplan, holdt børnesamtaler, ikke også? At man har overblik over børnesagen og ved, hvor er det foranstaltninger er placeret på den her tidslinje. Ikke at I skal komme med en tidslinje til eksamen, men I skal have den i jeres hoved. Og så skal I selvfølgelig vide, hvad der står i paragraf 52. Hvad er det for nogle typer foranstaltninger, vi har? Men det er et eksempel. Ikke dermed sagt, at foranstaltninger er et eksamensspørgsmål, men det kunne være et tema. Et mere bredt tema kunne også være, omsorgspligt. Det kunne være et andet eksempel, ikke? Men sådan lidt, både sådan lidt specifikke temaer og lidt brede temaer, men hold fokus på børnesagen, kan man sige. Og hvis det er omsorgspligt, jamen, så kommer man ikke udenom forældreansvarslovens paragraf 2. Men ellers så er det jo den her børnesag og de her elementer, som er fokus for det her modul. Det er jeres rolle som myndighedsudøver, når I får en ansøgning, en henvendelse eller en underretning. Hvad er jeres forpligtelser så? Det skal nok gå fint. Det plejer at gå fint, og det er jeg også helt sikker på, at det gør med jer. Tak for i dag, og skriv, hvis der er noget, jeg svarer på spørgsmål, konkrete spørgsmål om pensum. Ja, tak for i dag.
skal jeg lige have mine briller. Når FN's konvention har I prøvet at slå den op i Schultz? Men der tror jeg faktisk heller ikke, den ligger. Jeg tror faktisk, at den ligger i... jeg vil lige prøve nu du står her, ikke også? Ja, ellers... Ja. Ja,